Jeg har lige siddet ved min computer, og lige... Det er fandme svært at snakke om. Men jeg har lige fundet frem til, at den danske kære skuespiller, Hans Henrik Berntsen, er såret ind. Altså, der er mange forskellige sådan, karakterer, jeg ved, han har lavet. Også mange tv-serier, sådan noget der film. Men den, som jeg nok kender ham bedst for, det er selvfølgelig, hold nu fast, Tinky Winky i den danske sprogede udgave af Teletubbies. Teletubbies har på en måde været min barndom. Det er også grund til, at jeg ligesom siger, at Tinky Winky er den karakter, jeg kender ham mest for. Fordi det var ligesom det, jeg så mest, hvis jeg skulle se noget børnetv eller noget. Det gav mig måske nogle problemer, både dialogmæssigt, og jeg led mig for meget ind i deres univers, der er vel mindre. Men jeg havde det sjovt med at se den. Fuck, det er svært det her. Jeg beklager selvfølgelig, hvis der er lange pauser, men jeg skal lige... Selvom jeg er 23 år nu, så vil jeg ikke nu stadig kunne se noget fra Teletubbies, uden at komme til at tænke på ham. De laver ikke så meget med Teletubbies over i udlandet mere, men hvis der igen skulle lægges dansk stemme til Teletubbies, så ville det altså blive svært at finde nogen, der vil kunne overtage arven fra Hans Henrik Berntsen, fordi han er også, det kan godt være, at han er den eneste, der har lagt stemme til Tinky Winky på dansk, men han er så også, måske også den eneste rigtige, der kan lægge stemme til Tinky Winky, men det kan jo så ikke mere. Der er ikke så meget tilbage andet end at sige. West in peace, Hans Henrik Berntsen, / hele Danmarks Tinky Winky. Der er selvfølgelig, han har selvfølgelig også lavet noget med Tony Soupé og Sonny Soufflé Show, eller hvad man kalder det, men alligevel, West, in peace.